Der er en særlig udgave af opfyldelighedsproblemet, som er særlig interessant. Den hedder Tresat. Og Tresat, det er en udgave af opfyldelighedsproblemet, hvor formler er på en bestemt måde. Og det interessante ved Tresat, det er, at selvom jeg betragter Tresat, så har jeg også at gøre med et NP-fuldstændigt problem. For at kunne forstå, hvad Tresat er, så vil jeg først tale om konjunktiv normalform. Fordi tresat handler om formler, der er på den her specielle form. En formel fi, den er på konjunktiv normalform. Hvis den er en stor over eller. Hvis fi, den kan skrives som en stor og af nogle eller former. Og eller formlerne, det er sådan nogle her. Og de her, dem kalder jeg for literaler. Og hvad er en literal? Det er enten en variabel, x, eller også er det negationen af en variabel. Så her i sådan en fyr her, sådan en eller formen her er literal, det kalder jeg for en klausul. Der står altså kun enten variabler eller negerede variabler på hver enkelt plads. Så et eksempel på en formel på konjunktiv normalform kunne være den her. Her har jeg en x eller y eller ikke x. Det er en klausul for hver af de her literaler. Det er enten en variabel eller en negeret variabel. Og så over jeg den med en anden klausul, hvor der står y eller x. Ja, det er også en klausul. Fordi her, hver af de her er en literal. Så den her form, hovsa, den er i hvert fald på konjunktiv normal form. Lad os lige se, om vi kan finde en, der ikke er på konjunktiv normalform. Det kunne være den her, x eller y og z. Og x og y, den er ikke på konjunktiv normalform, fordi den her, det er ikke en eller formel. Her står det grimme og. Og det her, det er i hvert fald heller ikke en eller formel. Her står der også et grimt og. Den er ikke på CNF. Au, au. Men en formel, den er på 3 CNF. Hvis alle klausuler i den har 3 literaler hver. Et eksempel kunne være den her x eller y eller ikke x og y eller y eller x. Den er i hvert fald på 3 CNF, fordi den her klausul er en eller af 3 literaler. Og den her klausul er en eller af 3 literaler. Men den vi så før, x eller y eller ikke x og y eller x, den er ikke, fordi den her klausul. Derfor får vi literaler i den. Tresat er opfyldelighedsproblemet, der handler om formler på 3 CNF. Tresat. Det er sproget af alle de fi-former, det kalder fi, er på 3 CNF. Og fi er opfyldelig.
det er træsæt. Og det man faktisk kan vise, det er, at også træsæt er NP fuldstændigt. Og beviser for det, ja, det går ud på, at jeg skal vise to ting. Det ene det er, at jeg skal vise, at træsæt ligger i NP, og det andet, jeg skal bevise, det er, at for alle spor i NP, så gælder det, at de kan polynomialtidsreduceres til træsæt. Men etteren, den har jeg faktisk allerede, fordi træsæt er jo bare et specialtilfælde. Sæt, så en afgører for sæt kan også bruges til at afgøre. Tre sæt. Og den har selvfølgelig, hvis afgøren for sæt har polynomiel tidskompleksitet, når det er polynomiel tidskompleksitet, så har afgøren for tre sæt det selvfølgelig også. Så etteren, det var nemt. Hvad med toeren? Toeren, jo. Der er ideen simpelthen, at vi masserer den formel, som bygges i beviset for at sat er NP fuldstændigt. Vi masserer den, dermed mener jeg, at den skal være på 3CNF. Og lad os lige prøve at kigge på de formler, vi havde, for så vi kan overbevise os om, at vi nemt kan massere dem, så det bliver på 3CNF. Den første formel, vi havde fat i, det var phi start. Og hvis vi kigger efter, så er den jo faktisk, det er en stor O, og der er ikke rigtig noget eller, så den er selvfølgelig på CNF. Så det er nemt at lave formlen på CNF. Og bagefter kan vi sætte den på 3CNF. Men først er det nemt at se, den er på CNF. Den her også. Nogenlunde nem at se, er på kognitiv normalform, for det er en stor og af eller-formler. Og den er også faktisk på CNF. Så er der den her. Det er bare en stor klausul. Den er også på CNF. Og så er der lige den sidste her. Phi move, den volder lidt kvaler. Det er en stor overformel af eller-formler, men så er der overformler inde i den igen. Så den er ikke på CNF, men der er ikke så langt igen. Altså, vi havde jo phi start og phi sell og phi accept, de er ikke måske på 3CNF, men de er på CNF. Og phi move, den kan bringes på CNF, ved at vi så at sige ganger ind. Vi bruger det, der hedder de distributive love for udstandslogik. Den ene distributive love, den siger, at hvis jeg har phi 1 og phi 2 eller phi 3, så kan jeg gange phi 1 ind, om man vil. Det her, det giver det logiske ekvivalent med phi 1 og phi 2, eller phi 1 og phi 3. Og den anden distributive lov, den siger, at phi 1 eller phi 2 og phi 3 er ekvivalent med phi 1 eller phi 2, og phi 1 eller phi 3. Dem her, dem kan jeg bruge, indtil at jeg har ganget helt ind, og jeg får, at phi move er på CNF. Så det er ikke svært at massere min formel, så den kommer på kognitiv normalform. Så skal jeg lige sikre mig, at klausulerne skal have længde 3.
så klausulerne i vores CNF, de skal have længde 3. Og det er ikke så svært, hvis nu, at jeg har en klausul, der er længde 1, der bare hedder x. Den kan jeg bare skrive om til x, eller x, eller x. Jeg må jo godt gentage en variabel flere gange i en klausul. Og hvis jeg bare har en, der hedder x eller y, så kan jeg bare gentage en af literalerne x eller y eller y. Og deltagerne kunne selvfølgelig gøre, hvis en af dem var negeret. Så det er nemt lige at gentage en literal. Men hvis nu der er for mange literaler, og jeg har k af den, jeg har literal 1, eller literal 2, eller op til literal k, hvor k så er større end 3. Jamen det jeg så gør, det er, at hvordan kan jeg omskrive det? Jeg kan simpelthen indføre nye literaler, som går ud med hinanden. Jeg kan udføre nogle nye literaler af 1 op til k-2. Så det jeg gør, det er, at det her oppe, det må være logisk ekvivalent med L1 eller L2 eller A1 og ikke A1 eller A2 eller L3 og så bliver jeg ved indtil det sidste, der står AK-2 eller LK-1 eller LK. Og det er ikke svært at se, at den her nye formel, den er opfyldelig præcis, hvis den oprindelige er. Fordi A1'erne, A1'en her, den bliver modsagt af den ikke A1, som står her, tilsvarende med A2, så vil den blive modsagt af en ikke A2, som kommer til at stå i den næste klausul igen, og så fremdeles. Så den her formel heroppe, den er opfyldelig præcis, hvis den hernede den er. Så på den måde kan jeg tage min oprindelige formel for at bevise for sat. Først observere, at næsten alt i formlen var på CNF. FIMOVE kunne jeg sætte på CNF, og bagefter så bruger jeg det her trick til at sørge for, at hver eneste klausul i min kognitive normalform får længde 3. Så på den måde har jeg meget nemt fået vist, at jeg ud fra samme konstruktion, som den jeg havde forsat, kan komme til en formel, der er på 3 CNF. Så 3-sat-problemet, det er også NP-fuldstændigt. 3-sat-problemet er vældig, vældig nyttigt, når man skal vise andre problemer NP-fuldstændigt. Men det kommer vi til en anden gang, nemlig næste gang.